100 kilo. Og her har vi de flotte unge mænd. Vi starter med 5. pladsen. On the 5th place, we have athlete number 48 from Germany, Kenneth Simon. Giv ham en hånd. And on the 4th place, we have athlete number 54, Davidas Duminas. Giv ham stor hånd. And on the 3rd place, we have athlete number 50, Søren Møller from Denmark. And in the 2nd place, we have athlete number 52 from Germany, Valdemar Kosto. Og det vil jo så sige, at manden med det navn, der er sværest at udtale i Local Cup 2013, får 1.-pladsen. Og det er selvfølgelig atlet nummer 46. Er I klar? Ansai Kolosaishi. Congratulations. Så skal vi tage nogle billeder. Og hvad med en byfald? Fortæller I ikke det? Og husk, mine damer og herrer, vi er der. Vi mangler lige overrække priser i det, der hedder overholden. Og det gør vi lige om lidt. Så vent lidt med at gå hjem.